Hej med jer, Thomas Betak her. Så er vi kommet ind i maskinhuset på appen. Den er udviklet i Expo, som er et udviklingssoftware. Jeg synes, det er sjovt at prøve at I kunne se, hvad de her unge mennesker kunne finde på at skrive. Eventuelt om det er nogen nemmere måde at klare det her på. Og lad os se, hvad min assistent den siger til mig. Der går lige et kort stykke tid. Der står, at det lyder som om, at jeg finder processuelle udfordringer. Så det er så fint. En anden mulighed hernede, det er hernede ved de her øvelser, hvor vi kan gå ind og kigge på, jamen der er opstart af hvad i praksis, og der er også omkring en øvelse i simulering af fejl. Og sidst har jeg lagt en øvelse ind, hvor man bruger Fire Expert, som er den her cloud-baserede løsning, hvor man kan styre hele sin central fra. Jeg synes lige, jeg vil demonstrere en hernede ved testen også. Men vi ved ikke, hvad der er rigtigt, men vi prøver at trykke på et eller andet her. Så det var ikke rigtigt. Jeg får et forkert svar, og så får jeg et svar, der er forkert faktisk, og at det rigtige svar, det er automatisk brandalarm. Jeg prøver at scrolle ned en tur. Næste spørgsmål, det vil sige, at vi prøver bare igen. Det var rigtigt, at det er for at undgå fejlalarmer. Og næste spørgsmål, så kan vi prøve at sige, at indikation af fejl på ABA-centraler, hvad er det typisk? Er det rød? Ja, det tror vi. Det er desværre forkert. Det rigtige svar er gult. Og ja, afslutningsvis næsten, så har vi, hvad skal der til for, at vi kan tage anlægget i brug? Det kan vi først, når det er afprøvet og godkendt. Det sidste spørgsmål, vi kommer til i dag, her, det er, hvem skal tillade at fejl, eller ja, hvem skal tillades at fejl på ABA-centralen, og det er selvfølgelig installatøren. Hernede, der kan vi så se, at vi har 3 ud af 5 rigtige, og det kan man så prøve igen, indtil man kan det. Det er jo sådan lidt her i backenden. Der er nogle forskellige filer, vi har arbejdet med, forskellige datasæt og nogle API-keys. Så det var alt herfra. Hej hej.